Akne er en kronisk betændelseslignende tilstand i hudens talgkirtler. Og derfor ses hudsygdommen især i ansigtet svarende til kinder og panderegion, men den kan også være mere udbredt til den øvre krop, bryst, ryg og skuldre. Sygdommen er meget udbredt. Vi regner med, at op til 80% af alle unge i alderen fra 11 til 30 år har sygdommen i mere eller mindre udtalt grad. Sygdommen kan være relativt generende, fordi man får rødme og betændelsesknopper i huden, og periodvis kan infektionsforandringerne blive så dybe, så de heler op med ardannelser. Sygdommen er også generende rent socialt. Nogle kan føle sig med mindre selvværd, og andre kan føle, at det er svært med de sociale kontakter, også seksuelt. Så der indgår mange momenter i aknelidelsen. Når man har sin akne, så får man jo de her røde og hævede bumser i huden, som kan ligge både overfladisk og også mere dybt, og dermed give mere eller mindre besvær. Og sygdommen er jo kronisk, så selvom vi har mange gode behandlingsmuligheder, så er der en tilbøjelighed til, at den vender tilbage. Selve behandlingen er, at man har en række medicinske cremer, som er bakteriedræbende og stabiliserende i huden, så huden dermed bliver mindre præget af de her betændelseslignende reaktioner. I værste fald kan man også bruge forskellige tabletter, der typisk er bakteriedræbende, og i enkelte tilfælde kan man også bruge nogle A-vitaminlignende tabletter til behandling af akne. Hudplejen er ved akne meget væsentlig, fordi mikroberne, bakterierne i huden, medfører øget besvær, fordi man, når huden ikke er helt rask, nemt får infektioner, som gør selve aknebesværen endnu værre. Og derfor er afrensning af huden om morgenen og om aftenen meget vigtigt. Er huden olieret og fedtet, så skal afrensningen foregå lidt mere aggressivt, og omvendt, hvis huden er mere sensitiv, så skal det gøres forsigtigt. Og det er en god idé at supplere med milde, tynde cremer eller lotion for at forstærke hudens barriere op, så man ikke får så stort indslag af bakterierne, som forværrer det.